Fourth Wing af Rebecca Yarros. På dansk ved Julie Rosendahl og Anders Bruun Christensen. Udgivet af Hr. Ferdinand og indlæst af Rikke Vesti for JP Politikens Forlag i 2023. Til Aaron, min egen Captain America. Gennem udstationeringerne, flytningerne, de lyseste højder og mørkeste dale har det altid været dig og mig, skat. Hurra for kunstnerne. Med jeres kraft kan I ændre verden. Fourth Wing er et uhyggeligt spændende fantasy-eventyr om et militærakademi for drageryttere i en brutal og konkurrencepræget verden. Det indebærer elementer som krig, slag, nærkampe, farefulde situationer, blod, intens vold, brutale ulykker, død, forgiftninger, malerisk sprog og seksuelle aktiviteter, der ikke kun står skrevet mellem linjerne. Så til læsere, der er følsomme over for den slags elementer, vær opmærksomme, træk vejret dybt og gør jer klar til at træde ind på Basgiath Krigsakademi. Den følgende tekst er troligt transkriberet fra navarisk til moderne sprog af Yesenia Neilward, kurator ved skriverkvarteret på Basgiath Krigsakademi. Alle hændelser er virkelige, og navnene er bevaret i respekt for de faldnes mod. Må Malek se noget til deres sjæle. En drage uden rytter er en tragedie. En rytter uden drage er død. Kodex for drageryttere, paragraf 1, stykke 1. Kapitel 1. Indskrivningsdag er altid den mest dødbringende. Måske er det derfor, solopgangen er særlig smuk denne morgen, fordi jeg ved, at det kan være min sidste. Jeg spænder remmene på min tunge canvas-rygsæk og træsker op ad den brede trappe i den stenborg, som jeg kalder mit hjem. Jeg hiver efter vejret af anstrengelsen, og mine lunger brænder, da jeg når frem til stenkorridoren, der leder op til general Sorrengales kontor. Det er, hvad jeg har fået ud af 6 måneders intens fysisk træning, evnen til lige akkurat at kæmpe mig op af 6 trappeløb med en 14 kilo tung rygsæk. Jeg er så fucked. De tusindvis af 20-årige, der står uden for porten og venter på at komme ind og tjene i deres udvalgte kvarter, er de dygtigste og stærkeste i Navarre. Hundredvis af dem har forberedt sig fra barnsben på rytterkvarteret og muligheden for at blive en del af eliten. Jeg har haft nøjagtigt 6 måneder. De udtryksløse vagter, der står på rækker i den brede forhal på toppen af trappeafsatsen, undgår at få øjenkontakt med mig, når jeg går forbi, men det er ikke noget nyt. Desuden er det at blive ignoreret det bedst mulige scenarium for mig. Basgiath Krigsakademi er ikke kendt for at være søde ved, nogen som helst. Ikke engang de af os, hvis mødre har kommandoen. Alle navariske officerer bliver i løbet af 3 år, uanset om de vælger at blive oplært som healere, skrivere, fodfolk eller ryttere, formet inden for disse ondskabsfulde mure og udviklet til våben, der skal sikre vores bjergerige grænser mod kongeriget på Romiel og deres griffytters fjendtlige forsøg på at invadere os. De svage overlever ikke her, særligt ikke i rytterkvarteret. Det sørger dragerne for. Du sender hende i døden, tordner en velkendt stemme gennem generalens tykke trædør, og jeg gisper. Der er kun én kvinde på kontinentet, der er tåbelig nok til at hæve stemmen over for generalen, men hun burde være udstationeret ved grænsen sammen med Østfløjen. Mira. Der lyder et afdæmpet svar fra kontoret, og jeg rækker ud efter dørhåndtaget. Hun har ikke en chance, råber Mira, i det jeg tvinger den tunge dør op, så vægten fra min taske forskubber sig og næsten vælter mig forover. Fuck. Generalen bander bag sit skrivebord, og jeg griber fat i ryglænet på den polstrede højrøde sofa for at holde balancen. Mor, for fanden. Hun kan ikke engang bære sin rygsæk, vrisser Mira og skynder sig hen til mig. Jeg er okay. Mine kinder brænder af skam, og jeg tvinger mig selv til at stå ret. Hun har været tilbage i 5 minutter og er allerede i gang med at forsøge at redde mig. Fordi du har brug for at blive reddet, dit fjols. Jeg vil ikke det her. Jeg vil ikke være en del af det her rytterkvarters lort. Jeg går jo ikke lige frem rundt med et brændende dødsønske. Så havde det været bedre, hvis jeg bare havde dumpet optagelsesprøven til Basgiath og var blevet sendt direkte i hæren sammen med størstedelen af de værnepligtige. Men jeg kan godt håndtere min rygsæk, og jeg vil klare mig selv.
Violet. Bekymrede brune øjne ser ned på mig, mens et par stærke hænder klemmer om mine skuldre. Hej, Mira. Et smil trækker i min mundvig. Hun er her muligvis for at sige farvel, men jeg er bare glad for at se min søster for første gang i årevis. Hendes øjne bliver mildere, og hun lader sin hånd glide hen over mine skuldre, som om hun er lige ved at trække mig ind til sig og give mig et kram. Men i stedet træder hun et skridt tilbage og drejer rundt, så hun står ved siden af mig og ser på vores mor. Du må ikke gøre det. Beslutningen er allerede truffet. Mor trækker på skuldrene, og striberne på hendes faconsyede uniform hæver og sænker sig i takt med bevægelsen. Jeg fnyser. Så meget for håbet om min benådning. Ikke at jeg nogensinde havde forventet, eller bare håbet på så meget som en smule barmhjertighed fra den kvinde, der er berygtet for ikke at besidde den egenskab. Så træk den tilbage, syder Mira. Hun har viet hele sit liv til at blive skriver. Hun er ikke blevet opfostret til at skulle være rytter. Hun er i hvert fald ikke dig, er hun vel, løjtnant Sorrengail? Mor presser sine hænder mod sit skrivebords pletfri overflade og læner sig lidt fremover, mens hun kaster et blik på os med smalle, vurderende øjne, der har en vis lighed med øjnene på de drager, som er skåret ind i møblernes massive ben. Jeg behøver ikke den forbudte tankelæserkraft for at vide præcis, hvad hun tænker. I en alder af 26 år ligner Mira en yngre udgave af vores mor. Hun er høj og har store, stærke muskler, optrænet gennem mange års sparring og hundredvis af timer tilbragt på ryggen af sin drage. Hendes hud strutter praktisk talt af sundhed, og det gyldenbrune hår er kortklippet til kamp i samme frisyr som vores mors. Men det er ikke kun det ydre. Hun har også den samme overlegenhed, den samme urokkelige overbevisning om, at hun hører til på himlen. Hun er rytter helt ind i hjertet. Hun er alt det, jeg ikke er, og mors misbilligende hovedrysten fortæller, at hun er enig. Jeg er for lav, for svagelig. Hvad jeg måtte have af kurver, burde hellere være muskler, og min forræderiske krop gør mig pinligt sårbar. Mor går hen mod os i sine blankpolerede sorte støvler, som skinner i skæret fra de magiske lys, der blafrer i faklerne på væggen. Hun tager fat i enden af min lange flætning og fnyser af stykket lige over mine skuldre, hvor de brune lokker begynder at miste deres varme farve og langsomt blegner til en stålagtig metallisk sølvfarve ved enderne, og slipper den så. Bleg hud, blege øjne og blegt hår. Hendes blik suger hvert eneste gram af selvtillid ud af mig, helt ind til knoglemagen. Det er som om den feber stjal al din farve sammen med din styrke. Sorgen farer gennem hendes øjne, og hun rynker brynene. Jeg sagde, at han ikke skulle lade dig blive inde i det bibliotek. Det er ikke første gang, jeg hører hende forbande den sygdom, der næsten slog hende ihjel, mens hun ventede mig, eller det bibliotek, som far gjorde til mit andet hjem, så snart hun var blevet udstationeret som underviser her på Basgiath, og han som skriver. Jeg elsker det bibliotek, indvendte jeg. Det er over et år siden, at hans hjerte endegyldigt holdt op med at slå, og arkiverne er stadig det eneste sted, der føles som hjem i den her gigantiske borg. Det eneste sted, hvor jeg stadig kan mærke min fars tilstedeværelse. Som en sand datter af en skriver, siger mor lige så stille, og jeg ser hende, den kvinde hun var, mens far var i live, blødere, venligere, i det mindste over for sin familie. Jeg er datter af en skriver. Min ryg værker, så jeg lader min taske glide ned fra skuldrene, lader den lande på gulvet og tager mit første fulde åndedrag, siden jeg forlod mit værelse. Mor blinker, og så er den blødere kvinde forsvundet, og kun generalen står tilbage. Du er datter af en rytter. Du er 20 år gammel, og i dag er indskrivningsdag. Jeg lod dig gøre din undervisning færdig, men som jeg fortalte dig sidste forår, agter jeg ikke at lade et af mine børn blive indskrevet på skriverkvarteret Violet. Fordi skriver er mindre værd end ryttere, snærer jeg, selvom jeg udmærket ved, at rytterne ligger øverst i det sociale og militære hierarki. Det har nok noget at gøre med, at deres forbundne drager steger folk for sjov. Ja, hun mister sin vanlige fatning. Og hvis du våger at træde ind i tunnelen til skriverkvarteret i dag, fløjer jeg dig ud igen i den latterlige flætning og sørger selv for at få dig op på brystværnet. Min mave vender sig. Sådan ville far ikke have ønsket sig det, argumenterer Mira og bliver rød op af halsen.
Jeg elskede jeres far, men han er død, siger mor, som om hun overbragte en vejrmelding. Jeg tvivler på, at han har særlig mange ønsker for tiden. Jeg tager en dyb indånding, men holder mund. Jeg får ikke noget ud af at diskutere. Hun har aldrig lyttet til et ord af det, jeg har haft at sige, og det er ikke anderledes i dag. At sende Violet ind i rytterkvarteret er det samme som at afsige hendes dødsdom. Mira er vist ikke færdig med at diskutere. Mira er aldrig færdig med at diskutere med mor, og det frustrerende ved det er, at mor altid har respekteret hende for det. Hurra for dobbelt moralen. Hun er ikke stærk nok, mor. Hun har allerede brækket en arm i år. Hun forstrækker et led hver anden uge, og hun er ikke høj nok til at stige op på en drage, som er stor nok til at holde hende i live under et slag. Seriøst, Mira? Hvad fanden? Min fingernegle gnaver ind i mine håndflader, i det jeg knytter næverne. Det er en ting at vide, at mine chancer for overlevelse er minimale, men at min søster utilsløret udbasunerer mine utilstrækkeligheder er en anden. Kalder du mig svag? Nej, Mira klemmer min hånd. Bare skrøbelig. Det gør det ikke bedre. Drager binder sig ikke til skrøbelige kvinder. De brænder dem ihjel. Ja, hun er lille. Mor kigger op og ned af mig og lægger mærke til den gavmilde pasform fra den cremefarvede tunika med bælte og bukser, som jeg valgte i morges til min mulige henrettelse. Jeg proster. Ramser vi bare mine mangler op nu? Jeg har aldrig sagt, at det var en mangel. Mor vender sig mod min søster. Mira, Violet gennemlever mere smerte inden frokost, end du gør på en hel uge. Hvis der er et af mine børn, der er i stand til at overleve rytterkvarteret, så er det hende. Jeg løfter øjenbrynene. Det lød forfærdeligt meget som en kompliment, men med mor er jeg aldrig helt sikker. Hvor mange rytteraspiranter dør på indskrivningsdag, mor? 40? 50? Er du virkelig så ivrig efter at begrave endnu et barn? Syder Mira. Jeg krymper mig, da temperaturen i rummet styrtdykker, takket være mors signaturkraft til at udøve storme, som hun kanaliserer gennem sin drage Amisher. Mit bryst snører sig sammen ved mindet om min bror. Ingen har turde nævne Brennan eller hans drage i de 5 år, der er gået, siden de døde i kampen mod de tyriske oprørere i syden. Mor bærer over med mig, og hun respekterer Mira, men hun elskede Brennan. Det gjorde far også. Hans brystsmerter begyndte lige efter Brennans død. Mor spænder i kæben, og hendes øjne truer med gengældelse, i det hun ser gennemboerne på Mira. Min søster synker, men fastholder blikket i stigerkonkurrencen. Mor, begynder jeg. Hun mente ikke. Skrub ud, løjtnant. Mors ord er som bløde pust af damp på det iskolde kontor. Inden jeg melder dig fraværende fra din enhed uden tilladelse. Mira ranker sig, nikker en enkelt gang og drejer rundt med militærisk præcision, hvorefter hun skridter hen mod døren uden et ord og snupper en lille rygsæk på vejen ud. Det er første gang i flere måneder, mor og jeg har været alene. Hendes øjne møder mine, og temperaturen stiger, da hun tager en dyb indånding. Dine resultater i hurtighed og smidighed lå i den øverste fjerdedel ved optagelsesprøven. Du skal nok klare dig fint. Alle Sorrengaler klarer sig fint. Hun stryger mig på kinden med bagsiden af hånden og strejfer knap nok min hud. Du minder så meget om din far, hvisker hun, før hun rømmer sig og bakker et par skridt. Det lader ikke til, at der er nogen fortjenstmedalje for at stå følelsesmæssigt til rådighed. Jeg vil ikke kunne vedkende mig dig de næste 3 år, siger hun og sætter sig tilbage på kanten af sit skrivebord. Eftersom jeg som Basgiaths kommanderende general vil være din øverstbefalende officer. Det er jeg udmærket klar over. Det er den mindste af mine bekymringer, i betragtning af, at hun knap nok vedkender sig mig nu. Du får heller ikke særbehandling, bare fordi du er min datter. De vil snarere være strengere for at få dig til at vise dit værd. Hun løfter et øjenbryn. Det er jeg udmærket klar over. Det er godt, at jeg har trænet med Major Gilstead de sidste mange måneder, siden mor udstedte sit dekret. Hun sukker og fremtvinger et smil. Så går jeg ud fra, at vi ses i dalen til udskillelse, aspirant, selvom jeg formoder, at du ved solnedgang vil være kadet. Eller død. Ingen af os siger det. Held og lykke, aspirant Sorrengale. Hun bevæger sig over bag skrivebordet og lader mig i realiteten træde af.
Tak, general. Jeg løfter min taske op på skuldrene og går ud af kontoret. En vagt lukker døren bag mig. Hun er skingrende skør, siger Mira fra midten af gangen, lige mellem to vagter. Det kommer de til at fortælle hende, at du sagde. Som om de ikke allerede er enige, presser hun ud gennem sine sammenbitte tænder. Lad os smutte. Vi har kun en time, inden alle aspiranter skal melde sig, og jeg så flere tusind stå og vente uden for portene, da jeg fløj over. Hun begynder at gå og fører mig ned ad stentrappen og gennem gangen til mit værelse. Eller det, der var mit værelse. I løbet af de 30 minutter, jeg har været væk, er alle mine personlige ejendele blevet pakket ned i kasser, som nu står stablet over i hjørnet. Det giver et sug i min mave. Hun har fået pakket hele mit liv i kasser. Man må give hende, at hun er fucking effektiv, mumler Mira vredt, før hun vender sig mod mig med et blik, der glider vurderende hen over mig. Jeg håbede, at jeg ville være i stand til at snakke hende fra det. Det har aldrig været meningen, at du skulle i rytterkvarteret. Det har du allerede nævnt. Jeg løfter et øjenbryn. Masser af gange. Undskyld. Hun krymper sig og falder til jorden for at tømme sin taske. Hvad laver du? Det samme som Brennan gjorde for mig, siger hun sagte, og sorgen giver mig en klump i halsen. Kan du finde ud af at bruge et sværd? Jeg ryster på hovedet. For tungt. Jeg er dog ret hurtig med daggert. Som i forbandet hurtig. Lynende hurtig. Det, jeg mangler i styrke, kompenserer jeg for i hurtighed. Det tænkte jeg nok. Godt. Nå, smid din taske og tag de skrækkelige støvler af. Hun gennemgår de ting, hun har taget med, og rækker mig nogle nye støvler og en sort uniform. Tag det her på. Hvad er der i vejen med min taske? Spørger jeg, men lader alligevel min rygsæk falde. Hun åbner den med det samme og flår alt det ud, jeg omhyggeligt har pakket. Mira, det tog mig hele natten. Du slæber på alt for meget, og dine støvler er en dødsfælde. Du glider ned fra brystværnet lige med det samme i de glatte såler. For en sikkerheds skyld fik jeg lavet et sæt rytterstøvler med gummisåler til dig, og det her, Violet, er det aller værste. Bøger begynder at flyve rundt og lander i nærheden af kassen. Hey, jeg må kun medbringe det, som jeg kan bære, og jeg vil have dem med. Jeg kaster mig frem mod den næste bog, før hun kan nå at kaste den, og det lykkes mig lige akkurat at redde min yndlingssamling af dystre fabler. Er du villig til at dø for den? Spørger hun, og hendes øjne bliver strenge. Jeg kan godt bære den. Det er helt forkert, det her. Det er meningen, at jeg skal dedikere mit liv til bøger, ikke smide dem i hjørnet for at lette min rygsæk. Nej, det kan du ikke. Du vejer mindre end 3 gange så meget som rygsækken. Brystværnet er cirka 45 cm bredt og 60 meter over jorden, og sidst jeg tjekkede, var der regnskyer på vej. De kommer ikke til at give dig en regnpause, bare fordi broen kunne gå hen og blive lidt glat, søs. Du kommer til at falde. Du kommer til at dø. Nå, vil du så høre på mig? Eller vil du slutte dig til de andre døde aspiranter ved navneopråbet i morgen tidlig? Der er intet spor af min søster i rytteren foran mig. Den her kvinde er skarpsindig, snu og en anelse ubarmhjertig. Det er kvinden, der overlevede alle 3 år med blot et enkelt ar, det som hendes egen drage gav hende under udskillelse. For det er det eneste, du kommer til at være. Endnu en gravsten. Endnu et navn hugget i sten. Drop bøgerne. Far gav mig den her, fremmumler jeg og presser bogen ind mod mit bryst. Måske er det barnligt. Bare en samling af historier, der advarer os mod magiens tiltrækningskraft og endda dæmoniserer drager, men det er det eneste, jeg har tilbage. Hun sukker. Er det den gamle bog med folkesagn om mørkefremkaldende ormesjæle og deres wyverner? Har du ikke allerede læst den 1000 gange? Sikkert flere, indrømmer jeg. Og det er ikke ormesjæle, det er slangesjæle. Far og alle hans allegorier, siger hun. Bare lad være med at forsøge at kanalisere kraft uden at være forbundet til en drage. Og tro mig, der gemmer sig ikke nogen monstre med røde øjne under din seng, som venter på at flutte væk på deres 2-benede drager for at slutte sig til deres mørke hær. Hun graver den sidste bog frem, som jeg pakkede i rygsækken, og rækker den til mig. Drop bøgerne. Far kan ikke redde dig. Han forsøgte. Jeg forsøgte. Beslut dig, Violet. Vil du dø som skriver, eller leve som rytter? Jeg kaster et blik ned på bøgerne i mine arme og beslutter mig.
Du er røvirriterende. Jeg lægger fablerne i hjørnet, men beholder den anden moppedreng i hænderne, mens jeg kigger på min søster. En irriterende røv, der kommer til at holde dig i live. Hvad skal du bruge den til? Spørger hun anfægtende. At slå folk ihjel med. Jeg giver hende den tilbage. Et langsomt smil breder sig i hendes ansigt. Godt. Den må du beholde. Nå, klæd om, mens jeg får styr på resten af det her rod. Klokken slår et sted langt over vores hoveder. Vi har 45 minutter. Jeg klæder mig hurtigt på, men det hele føles, som om det tilhører en anden, selvom det tydeligvis er syet efter mine mål. Min tunika bliver skiftet ud med en tætsiddende sort skjorte, som dækker mine arme, og mine lette, friske bukser bliver udskiftet med nogle i læder, som klæber til mine kurver. Derefter snører hun mig ind i et undertrøjelignende korset hen over skjorten. Det forhindrer den i at gnave, forklarer hun. Ligesom det udstyr ryttere har på i kamp. Jeg må indrømme, at tøjet er ret sejt, selvom jeg føler mig som en bedrager. Ved Gud, det sker virkelig det her. Præcis, fordi det er det, du skal. I kamp. En kombination af læder og noget stof, som jeg ikke genkender, dækker mig fra kravebenet til lige under livet og vikler sig hen over mine bryster og krydser hen over mine skuldre. Jeg berører de skjulte skeder, der er syet diagonalt langs brystkassen. Til dine daggerter. Jeg har kun 4. Jeg snupper dem fra bunken på gulvet. Du kommer til at skaffe dig flere. Jeg lader mine våben glide ind i skederne, som om mine ribben selv er blevet til våben. Designet er opfindsomt. Mellem mine ribben og skederne ved min lår er klingerne let at komme til. Jeg kan knap kende mig selv i spejlet. Jeg ligner en rytter. Jeg føler mig stadig som en skriver. Få minutter senere ligger halvdelen af det, jeg havde pakket, i en bunke oven på kasserne. Hun har ompakket min rygsæk, kasseret alt, der blev anset for unødvendigt, og næsten alt af affektionsværdi, mens hun overdyngede mig med råd om, hvordan man overlever i kvarteret. Derefter overrasker hun mig ved at gøre det mest sentimentale i hele verden. At bede mig sidde mellem hendes knæ, så hun kan flette mit hår til en krone. Det er som om jeg er et barn igen, og ikke en fuldvoksen kvinde, men jeg gør det. Hvad er det her? Jeg undersøger materialet lige over mit hjerte ved at krasse på det med fingerneglene. Det er noget, jeg har designet, forklarer hun, og hiver min flætning smertefuldt tæt ind mod min hovedbund. Jeg fik den lavet specielt til dig, med Chenjes skæl syet ind, så vær forsigtig med den. Drageskæl. Jeg kaster mit hoved tilbage for at se på hende. Hvordan? Chenje er kæmpestor. Jeg kender tilfældigvis en rytter med evnen til at få store ting til at blive meget små. Et lusket smil spiller på hendes læber. Og mindre ting. Meget, meget større. Jeg ruller med øjnene. Mira har altid talt mere om sine mænd, end jeg har. Om alle mine 2. Altså, hvor meget større? Hun griner og hiver sig i min flætning. Kig frem. Du skulle have klippet dit hår. Hun trækker hårlokkerne tæt ind mod mit hoved og fortsætter med at flette. Det er hæmmende i sparring og i kamp. For at fortsætte med at lytte til denne lydbog gratis, klik på linket i beskrivelsen,